Pikachu! Hej og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Omega Ruby! Yes, vi er tilbage. Det er et lidt andet sted, end hvor vi slap i går. Men det er faktisk, fordi jeg startede med at optage et afsnit, og så kunne jeg bare faktisk ikke finde ud af, hvor vi skulle hen. Det er sådan, der står nogle dudes hernede sydpå, som jeg ikke helt ved, hvad jeg gør. Men det er sådan noget med, at jeg skal gå herind igen. Så nu ser vi lige, om det er tilfældet. Som altid, efter at have like, del den her video med dine venner, så jeg kan få nogle flere til at se den her dejlige serie. Og forhåbentlig lave endnu flere Pokémon-afsnit i fremtiden. Jeg vil meget gerne tage med Captain Stern. Ja, det vil du sikkert også gerne. Yes, så der er ikke noget her overhovedet. Så prøv lige at gå ned til dem igen, for det er et eller andet med, at hvis man går ind det rigtige sted og ud og sådan noget, så skulle det virke, eller et eller andet i den dur. I hvert fald kan jeg huske, dengang jeg spillede det her spil første gang, så var det altså max forvirrende. Okay, kunne I tage jer sammen? Det er dem her, jeg talte om, dem kan jeg ikke finde ud af at komme forbi. Måske skal jeg bare ind i et eller andet hus, Stern Shipyard, perfekt. Ja, jeg skal herind, og så virker det. Perfekt. Okay, ingen ko på isen. Det var det her, jeg skulle. Jeg kan huske, første gang jeg spillede det, der kunne jeg heller ikke finde det her sted. Hvis den her går, hvis vi propper den ind her, og den her herover, så burde... Hvad gør den her ting? Og hvad med den her ting? Jeg kan ikke finde hoved og hale i det her. Okay, han prøver at fikse et eller andet. Det er nok, fordi han mangler de dele, vi har. Dig. Jeg sørger... Så undskyld, jeg hedder Doc. Captain Stern har sagt, at jeg skulle prøve at lave nogle designs til en færge. Og de her dele, du har der, det er Devon-dele. Det går ikke, det her. Jeg gætter på, at Captain Stern er i gang, er ved det oceaniske museum igen. Undskyld mig, men kan du ikke gå hen og finde kaptajnen og give de her dele til ham? Fedt. Så det her, det at jeg har talt med ham her, har gjort, at de her dudes, som stod i vejen, de nu er gået ind. Fedt. Yes, godt. Jeg har så lang tid har jeg heller ikke siddet fast her. Jeg gik hurtigt på nettet. Jeg stoppede det afsnit meget hurtigt, fordi jeg tænkte, jeg kan huske, da jeg spillede det her første gang. Eller i hvert fald Alpha Sapphire. Jeg har også siddet fast her. Så, nu går vi ind. Jeg tror, der er en del, der vil kæmpe mod os herinde. Ja, der sker i hvert fald et eller andet. Velkommen til det oceaniske museum. Det koster 50 pokedollars at komme ind. Vil du gerne ind? Yes. Hej. Folk står bare og kigger. Tror I, de kæmper mod mig, hvis jeg snakker med dem? Tror jeg, lader være med at snakke med dem. Jeg tror bare, vi skal op og finde Captain Stern. Kaptajn Styrbord. Sådan noget, tror jeg. Hey, hvad så? Hey, hvem er du? Spørgsmålstegn. Ja. Hvis du leder efter Stern, så er det faktisk mig. Og det må være de dele, jeg har bestilt fra Mr. Stone og Mr. Devon. Mange tak for at tage dem hele vejen den her vej. Nu må vi hellere se at komme i gang med ekspeditionen. Jeg tror, de er ved at bygge et eller andet, som man kan sejle i hvert fald. Sikke et øjeblik. Vi vil altså tage de dele der. Hvad? Hvem er I? Vi er Team Magma. Vores boss har brug for de her dele, så vil du ikke være sød og give dem til os med det samme? Nej, det vil vi selvfølgelig ikke. Det er ret fed musik, de har. Det bliver jeg altså nødt til at sige. Super swag musik. Hvad har jeg på Pokémons? Numel. Ja, okay. Den er græs. Vi har absorb. Nej, den er ikke græs. Den er jord. Jeg tror faktisk, vi har absorb med Thomas nu. Jeg tror, det er rimelig godt. Det hjælper overhovedet ikke. What? Og han bruger Focus Energy. Den er slet ikke det, jeg troede den var. Så ved jeg faktisk ikke, hvad den er. Hvad er det for en Pokémon? Hjælp mig lige ned i kommentarfeltet. Hvad for en... den er ild. Det er super effektivt. Critical hit! Okay... Det er et problem, hva'? Nu kan vi godt bruge de her vand-pokémoner, som jeg ikke har nogen af. Kom så, Guxi. Jeg ved godt, hvad den der udvikler sig til. Ej, hvor sjovt. Flame Burst. Er det også godt mod Dark? Hvad sker der?
den er også level 16. What? Okay, det er sindssygt, det der. Furry cutter. Jeg tror ikke, det er godt. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Åh, det er skidt det her, drenge og piger. Jeg havde ikke lige regnet med det her. Kom nu, Morten. Et quick attack igen. Som I kan se, det kommer til at gå ondt at gå tilbage og kigge på, så får jeg bare to criticals hit. Okay. Jeg skal virkelig have nogle vandpokémoner, hva'? Wow. Okay, Team Magma. Skal jeg kæmpe mod flere? Jeg tror, jeg skal kæmpe mod flere. Ej, det er skidt der. Jeg har ikke nogen advice på det tidspunkt. Okay, du er virkelig inkompetent, fordi han har tabt. Jeg foreslår, at du observerer, hvad en fremtidig ace grunt kan gøre. Ja, jeg skal kæmpe mod en til. Subat. Men nu er alle mine Pokémoner, som er gode, de er jo nede. Ah, det er fail. Super Potion. Okay, vi bliver nødt til at lige koncentrere os. Ej, hvor er det ærgerligt. Det er seriøst både Guxi og Thomas, der er god mod Zubat. Det er skidt. Er Bug god mod Poison? Den er super F. What? Ej, jeg er altså også uheldig her. Det her, det synes jeg er ret uheldigt. Jeg er altså også lige de der 3-4 levels for lav. Hvad sker der? Fury Cutter er jo lort. Alt er lort. Den er både flying og poison. Alt er dårligt. Alt er dårligt. Alt går galt lige nu. En gang til. Quick attack. Kunne du crit? Hvis den sidste er ild, så er jeg virkelig på skideren, tror jeg. Ned med dig, ned med dig. Please, et eller andet, jeg er god mod. Et eller andet, jeg er god mod. Et eller andet, jeg er god mod. Please. Please, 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 please. Hvad gør Pursuit? Det er dark angreb. Gør først skade. Okay, det gør dobbelt skade, hvis den bliver switchet ud, den Pokémon, vi kæmper mod. Det er bedre end Absorb i hvert fald. Jeg tror, vi skifter. Nej, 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 nej. Hvad er det her for noget? Numu. Det er den samme Pokémon som, som før. Den er super effektiv mod den her, tror jeg. Ej, det er så skidt. Som noget overhovedet kan være. Det er virkelig, virkelig skidt. Ja, det er den. Arm thrust. Ej, det giver ikke noget skade jo. Åh, oh, okay, det er sådan noget. Ramt kun to gange. Ember. Det er super effektivt. Det er ikke super effektivt, men det er ret godt. Er det sådan, jeg skal bruge sand attack? Jeg ved ikke engang, hvad fake out gør. Jeg tror, vi skal sørge for, at han ikke kan ramme noget i hvert fald. Endnu en Ember. Endnu en Sand Attack. Håb den ikke rammer, og så kan vi lige heal op igen. Ej, den rammer. Okay, måske skulle jeg bare give den skade. Hvad kan Kawaii? Kawaii har ild. Nej, har ikke. Han har et Fairy Angreb. Okay, hvad kan Disarming Voice? Kom så, Kawaii. Okay, Kawaii kan godt nå at give lidt skade her. Jeg tror måske, vi kan vinde. Jeg kan ikke lide det her overhovedet. Og critical hit. Hvad er det her? It's getting pumped. Okay, kom så, Kawaii. Critical hit.
Nej, ikke helt, ikke helt nok. Den ramte ikke. Constant disarming voice. Yes, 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 yes. Kom nu, lille kat. Du er verdens bedste lille kat. Okay, det her, det var meget mere... Jeg tror også, det er, fordi jeg sprang alle de her træner op på stranden ud over. Er der ikke flere, vel? Please, ikke flere. Hvordan kan en fremtidig top grunt blive banket? Hvad gør vi nu? Vi bliver nødt til at få fat i den der taske med alle de her dele, som vi har med det samme. Jeg havde ikke nogensinde regnet med, at et sølle barn ville være sådan en udfordring. Nej. Nej, skal vi kæmpe mod hende også? Min bedste Pokémon er nede! Please, fat det! Jeg overvejede, om det var for svært for jer at få fat i sådan en simpel kasse fra det her barn. Får I virkelig tæsk af den her lille knæ, det her lille barn? Selvom du er et lille barn, så kan jeg se, at dine øjne stråler med determination. Mit hjerte pumper hårdt. Ja, jeg tror mine sørgelige grunts ikke kan klare et minut mod dig. Jeg hedder Maxi, og jeg er lederen af Team Magma. En nobel organisation, hvis mål har at fremme menneskeheden til endnu større højder af evolution og progression. Især, og i hvert fald. Og du er en af de unge mennesker, som måske vil forme menneskehedens fremtid. Imens du tænker over det, så tror jeg, jeg vil lære dig om de forskellige måder at klare... om verdens måder... What, dame? Land. I dette stadie, hvor menneskeheden står... Så er det et land, hvor vi mennesker også en dag vil fortsætte med at komme fremad og opad og komme frem i fremtiden. What the fuck? Stop med at snakke mærkeligt. For os, for at vi bliver ved med at udvikle sig og gro, så vil mennesken altid mangle et stort podium, hvor vi vil blive nødt til at stå. Et land, hvor vi kan komme fremad, og et land, hvor vi kan gå på opdagelse og udvikle og udnytte. Det her, det er basis for alle menneskers måde at gro på. Det er derfor, vi Team Magma må sørge for, at landmassen øges på denne jord. Vi tror, at det vil lede til en fremtid, så hvor menneskeheden vil være evigt lykkelig. Så de vil gerne have, der mere landmasse på jorden. Glæde for al menneskelighed er en konsekvens for alt liv. Jeg gætter på, at det er for svært for et barn at forstå, hvad det er, vi snakker om. Er det tilfældet? I det mindste har jeg prøvet at åbne dit sind, og jeg vil nu smutte. Jeg foreslår, at du aldrig nogensinde vil gå imod Team Magma igen. I hvert fald så vil jeg ikke tage lige så let på det næste gang. Jeg håber, at du husker det. Vi er færdige her. Okay, den der Team Magma vil simpelthen gøre sådan, at vandstanden falder, så der kommer mere land i verden. Unge dame, det er Natalie, ikke? Det var en meget, meget intens situation. Mange tak for at hjælpe mig. Og ja, jeg har endda glemt, og du har taget de her dele med helt fra Devon. Det var godt, vi skulle kæmpe mod hende. Det er det, jeg har. Nej, tak for dem. Jeg kan ikke blive ved med at stå her. Det er endelig på tid til, at vi begynder at undersøge havets gulv, altså ocean floor, altså havbunden. Det er på tide, at vi begynder at undersøge havbunden. Mange tak for det, og undskyld mig. Han skulle bruge de her dele til, at de kunne gøre den her ubåd, eller hvad delen det er, de er ved at bygge færdig, så vi kan undersøge havbunden. Det var lidt mere intens, end jeg lige havde regnet med. Hvad skete der lige for de der super heldige crits, hun fik? Super effektivt, og bare et crit, som bare gjorde, at alt gik galt.
tak skal du have for det. Det var super fedt. Nå, et med os her. Hele de der Pokémon op, som fik mega bank. Ja, du må gerne lige hele vores Pokémon og dame. Det var ikke så sjovt, det der. Det var faktisk minus sjovt. Det var så lidt sjovt, som det overhovedet kunne være. Tusind tak skal du have. Yes. Og med det, så tror jeg, vi slutter dagens afsnit lige her. Tusind tak, fordi I ser med. Som altid, efterlad et like, efterlad en kommentar. Følg mig på Instagram og alt det der snask. Og så ses vi i næste afsnit, hvor jeg finder ud af, hvad vi skal. For jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal. Jeg gætter på, at vi skal ud og sejle. Der er meget vand i det her spil. Så vi ses. Hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så gå tryk lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.